Okay, i den her præsentation, der vil jeg gennemgå kulstofs kredsløb, men allerførst vil jeg definere de 4 forskellige sfærer, der findes i vores system, og det gør jeg som udgangspunkt for at skabe et mere klart billede af de her processer, som kulstof gennemgår. Kulstofmængden på jorden er konstant. En analogi på dette kan være vand eksempelvis. Vandmængden på jorden er konstant, den ændrer bare tilstand. Og på billedet der ser vi de 4 sfærer. Atmosfæren er den, der er længst væk fra jordoverfladen. Den er markeret af den her sådan, lyseblå prik. Her findes der 700 milliarder tons kulstof. Så findes der også hydrosfære. Den er markeret ved den her sådan, store turkise prik. Og her, det skal være en betegnelse for jordens samlede vandressourcer. Og her findes der 3.500 milliarder tons kulstof. På den anden side der findes der biosfæren, som er markeret ved den her sådan, grønne cirkel. Det er en betegnelse for plantemassen på jorden, og den indeholder ca. 460 milliarder tons kulstof. Så findes der også litosfæren, som er helt nede på jordoverfladen. Det er delt op i 3 sektioner. Dødt organisk stof, som indeholder 3.700 milliarder tons kulstof. Kalksten, som indeholder 12 milliarder 500.000 tons kulstof. Og andre bjergarter, der indeholder ca. 12 milliarder 500.000 tons kulstof. Okay, den her illustration, den skal vise kulstofs kredsløb, og pilene skal være sådan nogle guidelines til den proces, som kulstoffet gennemgår. Okay, ved den første pil, der ses noget nedbør, som nedbryder klipper og opløser CaCO3, som er den kemiske formel på kalksten, så vi lige på det andet billede før. Og det her kalk, som indeholder kulstof, meget rigt på kulstof endda, det bliver nedbrudt og føres videre ned i vandet. Okay, så findes der mikroskopiske organismer nede i vandet, som optager det her kalksten CaCO3. Det optager de med henblik på at opbygge deres skelet. Når de så dør, så bundfældes skeletdelene som kalkslam, der med tiden omdannes til kalksten og andre bjergarter, som jo også er en kategori inden under litosfæren. Okay, så går vi videre til pil 3, som skal illustrere kulstofforbindelsen mellem atmosfæren og hydrosfæren. Fordi at hydrosfæren, altså vandet, optager CO2 fra luften, altså atmosfæren, og det samme det gør alger, og de skal jo bruge CO2 til fotosyntese, ligesom så mange andre planter. Okay, så betragter vi pil 4, som viser, at gennem millioner af år, der er de her sådan støde planterester og dødt plankton blevet omdannet til kul, olie og naturgas. Det er blandt andet også derfor, at litosfæren er så rig på kulstof, fordi at det indeholder alle de her sådan, biogasser og naturgasser. Okay, videre over til pil 5. Vulkanudbrud sender rigtig meget CO2 ud i luften, altså ud i atmosfæren, og det er virkelig en af de sådan, helt store syndere inden for kulstofudslip. Det er desværre bare en af dem, vi ikke rigtig kan gøre noget ved jo. Okay, så optages luftens, altså atmosfærens CO2 af planter og bliver omdannet til plantestoffer gennem fotosyntesen. Pil 7. Når døde dyr og planter de dør, så frigives den CO2, som de har oplejret inde i kroppen gennem deres levetid. Vi ånder jo CO2 altid, hver gang vi trækker vejret. Vi udånder altid CO2. Men der er også noget, der er oplejret i os, når det er, at vi dør, så det skal også frigives på en eller anden led, og det bliver det så her. Kommer ud af det. Okay, så sker der det, at dyr de spiser planter, og i planter, hvad er der der? Der er CO2. Og det indtager de jo så den vej rundt. Og planterne de er en del af biosfæren. Som jeg lige har nævnt, så udånder dyr, i det her tilfælde en ko, en meget fin ko, vi udånder CO2 ud i atmosfæren. Og det samme gør vi mennesker, vi sender også CO2 ud i atmosfæren ved at udånde. Ved at spise dyr og planter, så indtager vi også en hel del CO2, fordi at det jo er oplejret der. Når mekanismer, der benytter
olie og benzin som brændstof, så sendes der CO2 ud i luften, altså ud i atmosfæren. Okay, ved 13'eren der ses det så, at vi mennesker vi borer efter olie og naturgas, kul, som jo ses, som vi snakkede om lige før, over ved 4'eren, at det blev skabt der. Men der frigives altså også noget CO2 og noget benzin og noget ved den her proces. Nu snød jeg lige lidt før, fordi at egentlig så graves kulden jo op ved 14'eren, og så bruges det i kraftværker og fabrikker og i boliger, generelt bygninger og sådan noget. Og ved 15'eren, der ses det her olie og naturgas og kul, som afbrændes i kraftværker, fabrikker og huse. At CO2'en, der frigives herved, den sendes ud i atmosfæren, altså ud i luften. Og så bare lige for at runde den af, så vil jeg lige nævne, at det er balancen mellem de her 4 sfærer, altså litosfæren, atmosfæren, hydrosfæren og biosfæren, der er afhængig, der har en afhængig betydning for drivhuseffekten. Og ved at vi mennesker, vi kommer ind og spolerer den her sådan, balance, der finder sted, det her homeostase, der finder sted, så er det, at vi kommer ind og pille ved nogle ting, vi ikke skal pille ved. Og så er det, at vi ødelægger vores ozonlag, og det bliver noget rod med noget drivhuseffekt.